Åh, oh, skal jeg høre noget, jeg kan prøve. Nougat er også rigtig god. Ved du forresten, jeg plejer altså ikke at lave konfekt med præstekjole på, så jeg tager lige et tæppe, så der ikke sker noget med kjolen. Selvfølgelig. Åh, ja, det er da også rigtigt. Skør. Ja, jeg har faktisk også taget forklæde på. Ja, det blev jeg lidt inspireret af. Der er så mange lækre ting, man kan lave og spise. Men altså, Ulla, det er jo fordi, at Jesus blev født, at vi holder jul, ikke også? Jo, ja. Men altså, så er det, jeg tænkte, hvor længe er det egentlig, siden han blev født? Det er faktisk mere end 2.000 år siden. To det er rigtig længe siden. 1.000 år? Mm. Det er længe, det må være. Det må være. Det må være lige så længe siden, som dengang min oldemor blev født. Det er faktisk endnu længere siden. Endnu længere? Ja. Nå, jamen. Men altså, vi fejrer stadig, at Jesus blev født. Det er rigtigt. Og min oldemor, hun var godt nok også meget sød, men nu er hun jo død, ligesom, ligesom Jesus, og vi fejrer altså ikke hendes fødselsdag mere. Nej, men vi fejrer Jesu fødselsdag, og det er fordi, Jesus var vigtig for rigtig mange mennesker. Altså, ikke at din oldemor var også vigtig, men Jesus var vigtig både for din oldemor og for dem, der levede, mens Jesus levede, og for os i dag. Mm. Og det har vi brug for at blive mindet om, fordi Jesus han kom faktisk til jorden, fordi Gud ville vise mennesker, at Gud elsker verden og os, der bor her i verden. Så det er en måde at vise sin kærlighed til os på. Ja, det er der i hvert fald også værd at fejre. Så det skal man huske på i julen, og man kan faktisk huske på det hver dag. Ja, ja, ved du hvad, jeg er rigtig glad for, at vi stadig fejrer Jesus fødselsdag. Ja, det er også, og ved du, jul er noget helt særligt, og det har fætter Topper faktisk lavet en videohilsen. Har lavet en til videohilsen? Ja. Hvor godt! Skal vi se den sammen nu? Med det samme. Det er straks. Jeg ville ønske, at det var jul hele året. Prøv lige at tænke på, hvor fantastisk julen er. Ej, man får slik og gaver. Og man er fri sammen. Og man danser om juletræ. Kælker. Og så har man hemmeligheder for sine forældre. Ej, altså hvor jeg elsker det. Det allerbedste, det er, at dagen efter juleaften, så ligger alle gaverne der og venter på mig. Og ja, jeg skal jo ikke noget, så jeg kan lege med dem hele dagen. Sidste år, der lå min far og jeg på gulvet i vores nattøj og legede med mit nye tog. Ej, altså. Tænk, hvis det var jul hele året. Hvor ville det være fedt. Så nu vil jeg gå ud og finde en masse grunde til, at julen er så fantastisk, at det altid burde være jul. Og så sender jeg det til statsministeren og dronningen, så vi kan få jul hele året rundt. Jeg er ude og finde nogle gode grunde til, hvorfor vi skal holde jul hele året. Har du nogle gode grunde til det? Ja, jeg kan godt lide jul. Fordi så får man gaver hele året, men ja, og jeg kan godt lide at få gaver. At man er sammen med familien. Når vi får mandelgaver og banko og flæskestøj. Jeg synes, alt er det bedste, men gaverne, det er også ret godt. Og så, når jeg hører min yndlingsjulesang, så dukker bare alle de gode juleminder frem i mig. Fordi at man får risalemang og pakkeleg. Som sammen hele tiden. Jeg synes, det dejligste ved julen, når man er voksen, det er, at man har børn og ser dem glade, og man glæder sig, og man hygger sig sammen, alle sammen. Og at man giver gaver og får gaver. Mm-hmm. Og så får man hele tiden noget nyt. Hvad er det allerbedste ved julen? Det synes jeg er, når jeg giver gaver til andre, for det kan jeg godt lide. Så bliver jeg helt varm, men jeg bliver glad for, at de synes, min gave er god. Og så er man glad hver dag, som man aldrig sur. Nej, kunne du ikke tænke dig, at det var jul? Hele året! Både og, fordi jeg synes, hvis det nu skulle være jul hele året, så kunne man jo godt komme ret med, af med ret mange penge, og så ville det jo også være lidt, så kan man jo godt blive lidt træt af at holde jul hver dag. Men så også fordi, at man får gaver, og man kan danse om juletræet og på risalemang. Og jeg tror også, at man ikke blive glad for sine gaver, hvis man fik det hele året. Det skal være noget specielt. Kunne man ikke have det hele året rundt? Det synes jeg ikke. Hvorfor?
Fordi at så vil det nok være sådan lidt for dyrt, at bare man skal købe gaver hele tiden. Man kan heller ikke finde så mange gaver, når man allerede har fået rigtig mange i forvejen. Så det er ret svært at finde en gave. Kære Ulle og Snapper, det var alt for denne gang. Og glædelig være samme tid. Gå i nattøj hele dagen tid. Lige om lidt, så er det jul! Man kan ikke holde jul hele året, kan man vel, Ulla? Nej, det kan man ikke rigtigt. Men altså, der er nogen, der siger, at det hele slutter, når det bliver jul. Men i virkeligheden begynder det der. For det budskab, det vi får at vide i julen, det gælder resten af året. Yeah. At vi skal elske hinanden. Og pas være på hinanden, søde ved hinanden. Og være søde ved hinanden. Det vil jeg prøve at huske hele året hver dag. At være søde ved hinanden. Og ved du hvad, jeg vil huske? Jeg vil huske at være mere sammen. Giv mig tid til at være sammen med min familie. Det vil de blive glade for. Mm. Og hvad kan man ellers blive mindet om med julen? Så kan man blive mindet om, at der er mange ting, som vi ikke lige kan forstå. Der er mere, end man lige forstår, som er vigtigt. Og man kan blive mindet om fællesskabet. Det her ved at gå i kirke og høre om, at der er håb. Også selvom det ser ud til, at der ikke er noget håb. Mm. Og man kan også godt blive mindet om det her med freden. Fred. Man skal holde fred. Guds fred, det har jeg hørt, at det blev sagt inde i kirken. Mm. Guds fred. I gamle dage var det faktisk sådan, at der var noget, der hed julefred. At man ligesom bestemte, at der skulle være julefred fra den 21. december og så 3 uger frem. Mm. Og der betød det så skulle man arbejde mindst muligt, og man skulle sørge for at holde fred. Man måtte ikke være uvenner. Mm. Og så resten af året, så måtte man godt bare være helt tosset på hinanden. Nej, selvfølgelig ikke. Men der var det godt specielt at huske på det. Og så kunne det jo være, at det ligesom spredte sig til resten af året. Så man også husker det. Jeg har faktisk godt hørt det nogle gange, at de voksne har sagt, hvis vi begyndte at skændes lidt, fordi vi er blevet lidt for trætte eller lidt for sure. Ja. Og børn, så siger de, nu er der julefred. Ja. Må vi så få julefred? Nemlig, ja. Mm. Ja, jeg kan altså godt lide alle de ting, som julen minder os om. Det kan jeg også godt. Og ved du hvad? Nej. Den første juleaften, der overhovedet var, ikke? Ja. Der fik Jesus gaver. Var det ikke rigtigt? Var det ikke det, du sagde? Jo, han fik faktisk gaver af 3 vise mænd. Mm. De kom forbi med nogle gaver til ham. Men ved du hvad, jeg tænkte? Nej. At på en måde, så fik vi jo også en gave. Det er rigtigt. Vi fik, man kan sige, at Jesus kom som gave til os, som vi kan glæde os over hele vores liv. Ja. Julen, men også resten af året. Ja, og det glæder jeg mig til, at vi skal fejre. Det skal vi med fejre. For det er snart juleaften. Og ved du hvad, Snapper? Det kunne vi jo gøre næste gang, vi mødes. Mm. Så kunne jeg fortælle dig historien om, da Jesus blev født og kom her til jorden. Til 4. søndag i advent. Mm. Ja. Meget tæt på jul. Det kunne jeg godt. Det vil jeg glæde mig til. Men jeg kan se, vi mangler faktisk, jeg tror, vi skal lige have tændt et lys. Der er kun tændt 2 lys. Ja, for det er jo 3. søndag i advent. Det er 3. søndag i advent nu. Ja, det må du da hellere se at få gjort. Så må ikke, jeg skal gøre det nu? Jo. Og når du har tændt det lys, ikke? Ja. Så synes jeg faktisk, vi skal smage lidt mere på konfekten. Og jeg. Vaniljekransene og pebernødderne og... Og hyle, det synes jeg er en god idé. Skal vi se her, jeg kan gøre det uden at brænde mig. Uden at brænde kjolen af. Ja, lad være med det. Ja, sådan. Og skal vi så spage på konfekten? Det synes jeg er en god idé. Jeg vil have den her. Mm. Hvad for en vil du have? Jeg tror gerne, jeg vil bære min vaniljekrans. Giv mig lige en. Rød. Kom. Mm.